Goddag YouTube. Nu skal vi se, hvordan I lægger en filming på YouTube. I går YouTube. Og nu inden vi lige lægger den ind, det kan godt være, at det lægger lidt. YouTube, så går jeg ind på den her. Hvis I har skægt den. Så trykker jeg vælge film fra din computer, og så vælger vi film. Nu vil jeg bruge mit navn. Tag en... Prøv at skulle tage den super her. Jeg ved ikke, hvad det er, men vi prøver. Så skal den Google. Google, hvad handler den om? Men så er den lige på pause. Goddag, så er jeg her igen. Nu er den så blevet færdig, kan jeg se. Minimerer lige der. Så trykker I bare. Trykker jeg bare på den der. Men I kan også bare gå ind i indstillinger og sådan noget. Og skrive hvad det er og sådan noget. For eksempel i tv og sådan noget. Alle. Der. No, det var forkert. Del. Nej. Trykker jeg ikke indstilling. Der er i. Og nu trykker jeg bare der. Sådan der. Jeg har også lavet nogle andre. Men vi prøver lige at se, hvordan den er. Det var det. Vi ses YouTube. Håber I har fået god råd. Hvis I lige skal se en, så er det bare lige. Nå, vi ses YouTube. Like det her, hvis der er vil. Og det var fra Kis præsident.